Hvis AGF tidligere har følt sig trynet af den mægtige klub for hovedstaden, så var der ingen ærefrygt at spore i dagens kamp. Og især Ilton måtte lægge krop til jydernes noget hårdføre behandling. Efter 18 minutter var det dog AGF, der endnu en gang kunne se en af deres forsvarsspillere blive skadet. Denne gang Dan Thomasen, der måtte udgå med smerter. Det fik dog ikke topholdet til at miste modet. Peter Gravlund var sulten efter en tvungen kamppause. I dag lod han støvlerne tale og bragte AGF foran 1-0. Kort efter var FCK tæt på at bringe balance i regnskabet, men Atiba Hutchinson manglede den fornødne præcision. I starten af anden halvleg var der også optræk til udligning, men igen glimrede skarpheden ved sit fravær. Det lykkedes FCK at få bolden i kassen 5 minutter før tid. Men den københavnske jubel forstummede hurtigt, da der blev vinket for et noget tvivlsomt offside. Tættere på kom de forsvarende mestre ikke. For blot 5. gang ud af 27 besøg i parken kan AGF tage hjem til Jyllands hovedstad med en sejr, og med udsigten til mindst en uge mere i toppen af SAS-ligaen. Det er da selvfølgelig rigtig sjovt, det siger sig selv. Det er altid sjovere at vinde fodboldkampe, end det er at tabe dem, så selvfølgelig er det sjovt for tiden. Vi har en rigtig stærk trup, og den er selvfølgelig væsentligt smallere end FCK. Igen har vi en midterforsvar, der må gå ud. Det er 4. kamp ud af 5 mulige, hvor en af vores midterforsvarer skal gå ud. Og vi kan altså ikke blive ved med at tro på, at vi kan vinde samtlige kampe, hvis vi skal have midterforsvar, der går ud i hver kamp. Så bred er vores trup desværre heller ikke. Ja, men altså, jeg synes egentlig, det er en jævn og lige kamp indtil de kommer foran. Så helt anden alder synes jeg, at vi presser på for at få scoret og kommer frem til de chancer, vi skal bruge for at få et mål, men mangler skarphed.